Det var den perfekte dag til at sejle. Alle, der havde en båd, og også de, der ikke havde, var stævnet ud på floden. Peter havde aldrig i sit liv set så mange forskellige både. Og så han en båd, der ikke lignede nogen anden båd, han havde set. En båd fuld af biler. Det er en færge, Peter. Den sejler folk i biler over floden. Peter elskede biler, men biler og både på én gang. Det var jo simpelthen et rent slaraffenland af trafik. Ahoj! I dag afholder vi vores årlige modelskibskonkurrence. Store præmier til små både. Peter! Herover! Hvad synes du om hende, Peter? Sejler, siger hun om deres både. Det er vist en storbydreng som dig nok ikke. Wow! Har du bygget den bil? Det har jeg. Det er vel nok imponerende, synes du ikke, Peter? Tak. Men det er intet mod herr Quinns model hvalfangerbåd. Det er den, der ligger lige derovre. Hal nettet ind, mande. Jeg vil, herr kaptajn. Og derovre har vi så fru Renkins ark. Og se så alle dem derovre. Der er rimelig hård konkurrence i år. Nu skal du ikke undervurdere dig selv, Bill. Det er virkelig en flot båd, det der. Held og lykke. Selvfølgelig. Bliv du bare her hos Bill. Jeg sætter parasollen op lige her. Okay, jeg går over til tribunen og spærrer nogle pladser og ser Bills konkurrenter ind. Jeg ville så gerne vinde, Peter. Jeg måtte spare sammen fra min avisrute i 9 uger for at købe det her grej. Jeg havde nær glemt, at jeg skulle ud med aviser. Vil du gøre mig en stor tjeneste og passe på min båd, mens jeg er væk? Hej så længe. Peter vidste, at det var et betroet værv at passe på en båd. Der var mange fine både i vandet, men ingen havde bygget den bedste båd af dem alle. En færge. Måske kunne han selv bygge en. Peter havde drømt om at have kommando over en færge hele sit liv. Eller lige siden han havde hørt om den. Tidligere samme dag. Heldigvis så Bills båd ud til at være så god som ny. Måske sætter han den bare ned på en forkert måde. Hej Peter, hvordan går det? Jeg kommer, når jeg har været ude med resten af aviserne. Tak fordi du passer så godt på min båd. Peter kunne ikke finde ud af, hvad der var sket med den. Den så perfekt ud. Men én ting vidste han. Bill kunne ikke deltage i konkurrencen med den båd. Peter måtte bygge en ny båd til ham, og det i en fart. Desværre havde Peter ingen anelse om, hvordan man gjorde.